vi klar på starten, ikke? Flere stød ad gangen. Ikke oversæt, men klar på starten. Husk at blive i nærheden af midten, ikke sådan springe rundt. Ikke at løbe derude langs med kanten, vel? Okay, Ebbe. Jeppe, når han kommer. Kom med højre, Jeppe. Kom med Jeppe. Ind og lægge lidt mere pres på. Så. Bare der, ja. Kom med Jeppe. Hav den lidt tilbage. Højre, højre, venstre. Kom med Jeppe. Frem og sted. Bare gå tilbage. Kom og møde ham. Kom. Bare der, ja. Kig på ham. Kig på ham. Rundt. Ja, der. Det er godt, Jeppe. Så lige vand. Ikke vent så lang tid med at støde. Ja, I støder for lidt. Du støder for lidt. Det er fint nok, at det du har lavet, ikke? Men lidt mere af, at ikke så meget tilbage. Kom rundt om ham, og så kom ind og få din stød ind, ikke? Det er også sådan, at jeg har siddet på gangene. Lidt mere pres på, og du går den rigtige vej rundt, men han går med venstre her, så du ligger jo på ydersiden der. Få din venstre ind over, dybt, højt, med højre hånd bagefter, ikke? Eller modsat, ikke? Sådan er det, og så flere stød af gangen, når du kommer ind. Du rammer fint et par gange, ikke? Men flere gange, ikke? Du har masser af luft til at køre lidt mere på, ikke? Ikke tage chancer med at tage fra. Frem og stød det lige stød, og så flere stød ad gangen. Kom så, Jeppe. Ikke gå og vende, Jeppe. Frem og pres ham. Ja, igen.
Ja, sådan der. Pas ham lidt mere, Jeppe. Han kan ikke lide at blive presset. Kom og pres ham lidt, Jeppe. Kom nu. Kom nu, Jeppe. Ikke ned i venten. Kom nu, Jeppe. Frem og stød. Kom nu, Jeppe. Frem og pres. Du er nok færdig med 2-30 nu. Du er nok færdig med 2-30 ja. Jo, i den sidste omgang, det skal du lave den efter 40, kommer du 3-3. Ja, det du har masser af grønne hjælpe, Jeppe. Du har ikke lavet noget nu. Nej. Prøv at se, når du vender ramme, så tager du det bare væk frem og kører videre, så ikke? Det er fint. Sidste omgang, Jeppe, den skal du vinde, ikke? Ja. Ja. Skal lige have en ordentlig afslutning nu, ikke? Kom så, Jeppe. Så ikke bare gå og vinde og træde tilbage. Frem og møde ham, ikke? Kom så. Sidste omgang, Jeppe. Kom nu. Det er fint nok det, du laver, men du laver bare for lidt. Så
Så vil jeg ikke sige, så bliver den 3-2. Ja, men jeg kan røde sig med. 3-2. Og vi har en vinder af denne meget nævne fyrlægger. Med dommerstemmerne 3-2. Vinder Blåbjørne. Ej, for...